Jamen, jeg hedder Simon Kær Hansen, og jeg er forfatter til bogen Et forsvar for storbyen. Og bogen den handler om, at selvom storbyer som København mange steder er støjende og larmende, så gemmer de i virkeligheden på en grøn succeshistorie. For i storbyen der er der mange, der lever bæredygtigt. De bor småt og tæt, de bruger mindre energi i deres boliger, de kører meget lidt i bil, til gengæld så cykler de meget, meget mere end gennemsnitsdanskeren. Og fordi man i byer er fælles om rigtig mange ting, man er fælles om bygningerne, om legepladserne, om de rør, der leverer vand og varme til bygningerne, så betyder det også, at man ofte bruger meget færre ressourcer. Alligevel så er der rigtig mange, der har travlt med at kritisere storbyen i de her år. Skiftende regeringer har forslag om, at man skal flytte uddannelse og arbejdspladser væk. Og når byen tager initiativ til, at nu skal der bygges noget mere, er der mange vrede borgere, der møder op med skilte og demonstrerer. Jeg har undret mig over den kritik, for når nu det er så grønt at leve i byen, hvorfor så holde den tilbage? Det er det, min bog handler om, og hvis du er nysgerrig på, hvorfor vi på mange måder skal opgive drømmen om at høste vores egen gulerødder i selvforsynende økosamfund, og i stedet for glæde os over, at byerne vokser i de her år, så kan det være, at bogen er noget for dig.